Stabilitet det er altså ret afgørende, når det kommer til parasoller. Det sidste du ønsker, det er, at din parasol den vælter, eller endnu værre, flyver væk ved det første vindpust. Lad os lige gennemgå, hvordan du sikrer, at din parasol den står helt stabilt, uanset vejret. Hej, jeg hedder Christian, og med over 60.000 solgte parasolfødder, så kan jeg med sikkerhed sige, at det er altså ikke altid helt nemt at ramme den helt rigtige parasolvægt. Jeg vil sørge for, at du ved præcis, hvor meget vægt din parasol har brug for, tilpasset til, hvor du bor og hvor meget vind du har, uanset hvorhen du bor i Danmark. Jeg guider dig igennem alt fra at vælge den rigtige vægt til at finde den helt perfekte parasolfod, men også nem at flytte rundt på. En god parasol er intet uden den rigtige parasolfod. Selv den bedste parasol er ubrugelig uden en sikker og tung nok fod. Her er hvad du skal vide for at holde din parasol stabil og sikker. Almindelige parasoller op til 3 meter skal minimum have 40 kg. Hvis parasollen er større, eller du bor et sted med rigtig meget vind, så bør jeg så tilføje ekstra vægt. Og lige et tip. Du kan bruge sandsække som ekstra vægt, de er super nemme at anvende og giver en kanon stabilitet. Hængeparasoller som den her kræver altså meget mere vægt på grund af den måde, den er bygget på, så den er så udsat for mere vind, så de skal virkelig sikres ordentligt. Til en 3 meters hængeparasol som den her, 80-100 kg. 3x3 meters hængeparasoller mindst 100 kg, især hvis du ofte bor bagud eller til siderne. Konklusionen er altså, undgå at gå på kompromis med stabiliteten. En ordentlig og stabil fod, det sikrer altså, at parasollen holder i al slags vejr og ikke flyver sig en lille tur. Hvilken parasolfod skal du så vælge? Til almindelige parasoller er der 2 ting, som er ret vigtige at overveje. Låsemekanismen, altså hvordan du låser parasollen fast til foden, og 2, hvor nemt den er at flytte på. Lad os gennemgå det trin for trin. Der er ligesom 2 måder, man kan bruge en parasolfod på. Hvis den står ned igennem et bord, så skal du altså vælge en parasolfod, der passer under bordet selvfølgelig, men den skal altså ikke fylde for meget. Den skal dog stadig være tung nok. Så du skal virkelig tjekke vægten på både bordet og foden, som skal tilsammen give nok stabilitet. Hvis du vil have lidt ekstra vægt, så kan vi jo som sagt lægge en ekstra sandsæk på. 15 kg, det gør altså en stor forskel. Den anden måde, det er, hvor parasollen den står frit, altså hvor du flytter rundt på den. Og her er fokus, hvordan du låser parasollen fast, men også at den er stabil nok i vinden. Der findes 2 forskellige måder, man ligesom låser parasollen fast på. Traditionelt med skruer og et rør, hvor parasolfoden den har et rør, du så sætter parasollen ned i, så skruer du den fast. Ulempen det kan være, at røret det løsner sig over tid, især hvis der er vind eller når den bevæger sig. Resultatet det er, at det kommer til at ligne lidt det skæve tårn i Pisa. Basers system er lidt smartere. Her har vi ikke noget rør, ikke nogen skruer. I stedet bruger vi en base af elvinkler, en bundplade og så en låsering, der holder fast igennem det hele. Og her får du altså 4 punkter, hvor der ligesom holdes fast på langs hele parasolstangen, som sikrer virkelig god stabilitet og en god lås. Og parasollen kommer også til at stå helt lige op, uden at vippe. Skal din parasol være nem at flytte, så er der ligesom 2 ting, du skal overveje. Hjul, det er perfekt til helt flade terrasser. Men hvis du har en træterrasse med mellemrum, trapper eller ujævne fliser, så kan hjul altså næsten være nogle gange mere besvær end hjælp. Hjul, det hæver også selve parasolfoden op, hvilket flytter tyngdepunktet opad og gør parasollen lidt lettere at vælge. Ellers så kan parasolfoden være let nok at flytte på, men stadigvæk være stabil nok. Og det afhænger af, hvor meget vægt du kan bære og flytte på. Vores originale base parasolfod, der er stabiliteten altså første prioritet. Vægten den er fordelt i 2 sandsække, så den er nemmere at flytte, men den står altså urokkeligt fast. Konklusionen, stabilitet er vigtigst, og med den rigtige parasolfod, så står både din parasol sikkert, men den er også nem at håndtere, uanset hvor du placerer den. Hvilken type fod skal du så vælge til en hængeparasol? Når det kommer til hængeparasoller, har du flere forskellige muligheder. Lad os gennemgå dem en for en, så du kan finde den allerbedste løsning til dig. Krydsfod, som du kan tynge ned med fliser eller plader eller sandsække. De fleste hængeparasoller de kommer leveret med sådan en krydsflod, som kan vejes ned med enten plader, fliser eller sandsække. Plastikplader med vand eller fliser, det giver en acceptabel stabilitet, men de er tunge og besværlige at flytte rundt på og er i min optik ikke særlig praktiske. Sandsækkene, det er min favorit. De er for det første budgetvenlige, og så er det nemme at bruge og langt mere stabile end de her plader, du ligger på. De er også meget nemme at håndtere, hvis du skal flytte på parasollen. Mit råd, det er at gå med sandsækkene. De er fleksible og sikrer, at parasollen står stabilt i al slags vejr. En anden mulighed, det er, at du kan nedstøbe den, eller du kan bolde den fast til din terrasse. Hvis du vil have en fast placering og spare plads, er en nedstøbet eller sådan en bolderfod egentlig en rigtig god løsning. Fordelene det er, at de fylder minimalt og skaber et rent og pænt look. De er virkelig stabile og også i blæsevejr. Ulemperne med f.eks. nedstøbning, det kræver, at du skal installere den, du skal grave, du skal cementere, du skal vente på, at betonen den hærder. Hvis den skal boldes ned, så skal din terrasse kunne håndtere påvirkningen fra hele parasollen, når den flyver rundt i vinden. Og ellers så kan både parasol og terrasse altså tage virkelig meget skade af det. Det er en perfekt løsning til dig, der ønsker en permanent løsning og placering,
og er villig til at lave lidt arbejde for det. Så har vi en rammeparasolfod med eller uden hjul. Det her det er en dyr løsning til at holde din hængeparasol stabil på. En rammefod uden hjul, det er altså ikke noget, jeg vil anbefale, hvis du vil have en fast løsning. Er en nødstøbt eller en boltret fod mere effektiv og billigere. Sandsække kan også være mere fleksibel end sådan en ramme, også fordi den er dyr og den er besværlig. Og prisen, den er altså høj, og den tager meget plads. Ellers så kan du vælge en rammefod med hjul. Og det er lidt en anden sag, fordi den er virkelig god, hvis du skal kunne flytte hængeparasollen rundt. Men hvis den er fyldbar, så skal du også fylde den med sand og ikke kun med vand, fordi det er ikke tungt nok. Vælg en ramme, som er stål, for at den er stabil nok, og sikre, at den er godt rustbeskyttet. Mit råd, hvis du vil have en hængeparasol, der skulle kunne flytte sig rundt, og du har budgettet til det, så er en rammefod med hjul super smart. Men sørg for, at den er tung nok og lavet af kvalitetsmaterialer. Konklusionen. Hvad er den rigtige fod for dig? For fleksibilitet og nem brug sandsække. For en permanent pladsbesparende løsning, nedstøbning eller en boltret fod. Skal du have en super nem mulighed for at flytte den, så er en rammefod med hjul. Men sørg for kvaliteten, altså det rigtige valg. Den rigtige fod, den sikrer, at du kan bruge din hængeparasol, og den står stabilt. Uanset hvor du placerer den, så vælg den rigtige. Nu ved du, hvordan du vælger den helt rigtige parasolfod. Nu skal du bare finde den helt perfekte parasol. Og har du brug for hjælp, så skal du bare sende mig et billede af din terrasse, og så sender jeg min personlige anbefaling helt uden forpligtelser. Du udvælger parasoller og gør denne sommer til den allerbedste. Ha' en rigtig god sommer, som er solrig og rigtig dejlig varm. Hej!